andet afsnit af Jul i Grænselandet til at det går syd, der er med til den sønderjyske by Christiansfeld, der udover UNESCO verdensarv også er kendt for brødremenigheden, der har sat præg på hele byen gennem mange år. Brødremenigheden har nogle helt særlige juletraditioner, blandt andet adventsstjernen. Oplev europæisk julehistorisk kultur lige her i Sønderjylland. I 2018 holdt den tidligere formand for FN's generalforsamling, Mogens Lykketoft, foredrag på Videnscenteret Alsjøen i Sønderborg. Foredraget handlede om FN's 17 verdensmål, der blandt andet omfatter bekæmpelsen af fattigdom og klimaproblemer. Med det netop overståede kommunalvalg, som det nye år rundt om hjørnet, ser DK Syd på, hvor langt vi er kommet med verdensmålene i Sønderjylland, og hvor vi skal gøre en ekstra indsats i de kommende år. Jeg hedder Signe, og jeg læser medievidenskab på Aarhus Universitet. Men inden jeg blev optaget på studiet, var jeg frivillig hos DK Syd. Mit navn det er Nikolaj, og jeg er studerende på Aarhus Universitet. Og jeg valgte at tage praktik hos DK Syd. Hej, jeg hedder Kjeld, og jeg er frivillig her i DK Syd. Jeg hedder Jørgen, og har været frivillig hos DK Syd siden 2014. DK Syd er en tv-station, der bringer den væsentlige fortælling fra grænselandet. DK Syd søger frivillige fra hele Sønderjylland, der gerne vil være med til at bringe spændende historier fra grænselandet. Hos DK Syd har jeg været med til idégenerering, været reporter, videoredigering og livestreaming. Det gode ved at være her, det er, at hvis man har en idé, så får man lov til at gå videre med den. Jeg lærer nyt, jeg udvikler mig, jeg udfordrer mig selv. DK Syd er drevet af frivillige fra hele Sønderjylland, der er interesseret i at hjælpe med at bringe spændende historier om blandt andet kultur, politik, samfund og business. Blandt andet har jeg været med til at dække Royal Run i Sønderjylland og var med på selve løbsdagen, hvor vi blandt andet mødte kronprinsen. Jeg har for eksempel været i gang med at lave en udsendelsesrække om fugle i Danmark. Og lige nu er jeg i gang med et ambitiøst projekt, en mini-tv-serie i anledning af dronning Margrethes 50-års regentjubilæum. Så er du fleksibel, passioneret omkring journalistik og tv-produktion, og har gode idéer til, hvordan vi bedst fortæller den væsentlige historie fra grænselandet, så find os på vores hjemmeside dksyd.dk og hør mere.